Hej alle sammen, og velkommen tilbage til Jørgen Spiller Detective Pikachu, som altid må meget gerne efterlade et like og en kommentar. Men jeg allerførst, hvis vi kan nå de 200 likes, så vil jeg blive super, super glad. Og så skal jeg svare på dagens spørgsmål, som er fra Kasper Rix Hansen, som spørger fra 1-10, hvor forelsket er du i God of War. Nok 9 eller 9,5 eller sådan noget i den stil. Skriv nogle spørgsmål ned i kommentarfeltet, så kan det være, at I er med i en af mine serieafsnit. Nå, lad os komme videre. Vi skal finde ud af, hvad den... Det næste, vi skal gøre, er, vi skal finde ud af, hvad der sker ved Pokémon-karnevalet. Jeg tror, der sker slemme ting. De vil åbenbart sprede er ved det her karneval. Der er nogen fra GNN, som prøver at sprede er ved paraden. Vi bliver nødt til at skynde os hen til Baker Agency'et, og så prøve at stoppe dem. Are you all right? Not much farther to go. Yeah, I'm fine. No time for a break. Let's go. Okay, det er simpelthen karnevalet. Masser af Pokémoner. Det kunne godt gå helt amok, hvis det bliver spredt, det der er i hvert fald. Hold da op. Og de går nok store i virkeligheden, den der. There are so many people. If R gets released here, it'll be a catastrophe. We have to hurry. Okay. Der er kun et lille stykke til kontoret, og byen er i hvert fald anderledes end normalt. Du ved, hvor det er, rigt? Ikke også? Det er på etagen over Pablo og Ludicolos café lige fremme. Okay, vi skal simpelthen finde ud af, hvad der sker. Kan vi spørge folk? Okay, jeg tror bare, folk siger noget mærkeligt. Hvad siger hun egentlig? Skynd dig, Tim. Kontoret er over Pablos café. Der er så mange Pokémon herude ved paraden, vi kan ikke lade dem bruge R. Det vil være en kæmpestor, det vil være en forfærdelig ting. Vi er nødt til at stoppe dem. Ja, det gør vi. Okay, jeg tror det er lige her. Hey, der står Ludicolo. Ludi! Hvad er det, Pablo er? Synes, at Pablo og dig synes, paraden er det bedste? Ja, I gutter er i hvert fald et team, i hvert fald begge to. Du var i stand til at danse virkelig godt. Nå, jeg glæder mig til at se, om der er nogen, der betaler dig så. Hej Tim, godt at se dig igen, mand. Er parade ikke bare det bedste? Vi er nu så danse til vores... hele natten. Hov, hvad sagde du egentlig? Er caféen lukket i dag? Ja, selvfølgelig er den det. Hvordan skal jeg få gjort noget arbejde, når der er en karnevalsdag? Selvom Mr. Baker ser ud som, at han har travlere normalt, det er ærgerligt, at han skal arbejde på en dag som den i dag. Du er virkelig helt fri fra bekymringer, hva'? Ja, lad os smutte op og se, om vi kan få fat i Baker, og om han kan hjælpe os, eller hvad delen der foregår her. Mr. Baker, did you find that information? Yes. The parade route and a map of the city, that right? It's all here. Come take a look. Thank you so much. Oh, thank goodness. That's the Baker Detective Agency for you. They don't waste time. Here's what we know. From these documents and your information, we should be able to deduce where the culprit plans to release R. Right. Perfect. Let's do this, Tim. Okay. I see. Vi skal lyse sagen. Lad os lige se, om skulle vi have snakket om nogen først. Let's take all the information that we got from Baker. Put it together with what we've gathered, and figure out where the culprit plans to disperse R. Yes, yes. Hvor vil R blive lukket ud? Nej, jeg tror måske lige, vi skal snakke med folk først. Så vi har selvfølgelig... Er det kortet, det her? Hvad siger du? Hey, tusind tak for hjælpen tilbage ved fabrikken. Du er i sandhed en helt. Hvem er den Pokémon? Skriv dit svar nede i kommentarfeltet. Så kan vi stole på dig, hvis der er noget, der sker? Har du tænkt os... Okay, han skal nok hjælpe os, hvis der sker noget, siger det ud til. Du er rimelig... du kom ind i noget farligt noget igen, hva'? Ja, det er jeg meget ked af her.
Og stadigvæk takket være dit hårde arbejde, så har vi opdaget hele planen bag jer. Du har gjort det rigtig godt. Og det skal du ikke snakke om. Det er en forfærdelig plan at sprede det der er. Men hvis vi kan finde ud af præcis, hvor deres plan er for at bruge er, så kan vi måske stoppe hele tingen. Vi skal bruge deduktive kræfter på den bedste måde. Så en eller anden hos GNN er skurken bag alt det her. Det vil forklare, hvorfor de er så hurtigt til at rapportere på R-relaterede problemer eller uheld. Kunne det være Harris' problem også? Ja, mesteren bag det her kunne være involveret i det her også, eller skurken bag det her. Fokuser på sagen nu, Tim. Vi bliver nødt til at få noget info om Harry, når vi først har fanget manden bag det her. Lige nu bliver nødt til at finde ud af, hvorfor de prøver at, hvor de prøver at udgive R. Ja, du har ret. Eller sprede R. Altså finde ud af, hvor de prøver at planlægge med at og her er dokumenterne. Det her, det er et kort over Rhyme by sammen med paraderuten. Vi bliver nødt til at finde ud af at samle det her sammen, så vi kan finde ud af, hvor de prøver at gøre det. Okay. På skibet fandt vi udspredningsplan plus information om GNN-skydningslokationerne. Præcis. Lad os kigge på R-planen først. Var der nogen information, der kunne give os et spor? De vil bruge tre forskellige typer af R, ikke? Men et hvad? Undskyld, hvad sagde han? Det er rigtigt. Skurken planlægger at lave et problem, hvor der er en masse Pokémoner på samme tid. Så vi burde være i stand til at finde ud af, hvor det vil ske, alt efter hvor mange Pokémoner, som samler sig et sted. Lad os tjekke info omkring GNN-skuden, hvor de skal skyde film. Er der nogle ting, der måske vil hjælpe os med at nå en konklusion? Altså, lokationerne for, hvor de vil filme, vel? Det er rigtigt. Lokationer, hvor de planlægger at filme på redden. Skurkens mål er at fange Pokémoner, som går amok med GNN-kamera. Så hvis R skal bruges, så vil det blive brugt nær optagelsesstederne. Ja, det burde lade os finde ud af, hvor R vil blive spredt. Okay, lad os lave noter på kortet. Here's the map of Rhyme City. Draw in the areas where GNN is filming. One of these areas is where the culprit plans on spreading R. Let's draw in the info about the parade that Baker gave us. Jeg har ikke engang kigget på det. There are three groups in the parade. So let's figure out where they'll be filming and all the different parade routes. Mm-hmm. Here's the culprit's goal. To spread R in an area where there's lots of Pokémon. And also, to have GNN cameras broadcast at all. Where's the best place to do that? Altså, umiddelbart vil det bedste sted at sprede er, det vil være der, hvor alle vejene samler sig. Så det vil være inde i midten, ikke? Er vi ikke enige om det? Jo. Okay. The three parades will be meeting in the central square at 8 p.m. It's making sense now. The culprit must have timed things to happen then. Hurry! Yes. Det er i midten. Yes. So that means if they're going to release R, it'll be in the central square at 8. Yeah. That's what I think as well. The parade's finale could be a major disaster. Tim, it's already past 7:00. We're running out of time. Mr. Baker, I'll head to the square right away. Sure. I'll be there very soon too. But first, I need to get this information to Holiday. Let's go, Tim. Right. And you, Amelia? Of course I'm going with you. We can't let this happen. Let's go find the culprit. Yeah. Okay, så klokken 8 bliver skiften spredt. Der er ikke meget tid, så vi er nødt til at skynde os ned til rådhuspladsen, eller ja, centret, byens centrum. Ja, byens centrum. Lad os sige det. The central square is a huge area. But R must be hidden here somewhere. We need to find it quickly. Vi er nødt til at undersøge stedet og finde R. Kan du huske detaljerne om R i de dokumenter, som Keith havde? Det husker jeg. Der er tre steder, hvor R er gemt. Og hver sted har en anden version af R.
Emilia, jeg tror, vi kan finde den skyldige, som viser, som vil sprede R, ved at samle de typer af R, han vil bruge, og finde ud af, hvor han vil bruge dem. Vi skal lede efter områder, hvor man kan bruge R i dens flydende form, og i gas- og i kapselform. Okay, lad os prøve at finde ud af, hvad jeg kan fra GNN-medarbejderne. Please gør det. Vi har brug for al den hjælp, vi kan. Vi har kun 30 minutter, så vi burde splitte os op og søge. Lad os være tilbage her om 5 minutter. Har det, Emilia. Lad os skynde os at finde nogle vidneudsagn. Ja, lad os starte med folken, der står herovre til højre. Jeg tænker, jeg ikke har brug for at minde om det, men sørg for, at du spørger ordentligt. Hvis folk finder ud af, at der kan blive et angreb her, så vil folk gå i panik. Lad os tjekke kortet til at starte med. Okay. Hvad skal vi så med kortet? Ja. Det var bare det. Okay. Okay, vi skal finde de tre... Der skulle være nogen til højre, eller hvad? Der står nogen her. Hvad så? Jeg hørte, at Executor er i den her super parades... i den her parade. Jeg glæder mig til at se dem. Kan du se politiet derovre? Der er en trappe lige nærheden. Der er også en anden trappe derovre ved springvandet. Der er selvfølgelig springvand. Der kunne jeg forestille mig, at de spredt vand. Den der vandform. Kunne man gå ned til den? Det kunne jeg da godt forestille mig, at de proppede vand ned i den her. Og der er også gas derovre. Hvad siger du? Jan. Hey der, du er en af de janmager, som var ved GNS-studiet. Det er godt at se, du har det godt. Og tænk dig at skyde paraden fra steder, som du kan komme til. Du ser ud som, du er helt oppe at køre. Han er glad for at kunne filme udenfor. Hvad så? Jeg altid gerne vil se paraden, så jeg har gjort deltidsarbejde, så jeg kunne komme op til Rhyme City og se det. Jeg kan næsten ikke stå stille. Han er ikke så vild, ham der. Skal vi lige trykke noget? Okay. There are three locations where R is hidden in the square. Let's look for him. Yes. Jeg havde sådan lidt. Jeg vil gætte på, at der er et af dem, der er gemt her, faktisk. Ja, hvad så? Jeg vil gerne se de søde Pokémoner tæt på, så jeg har allerede fundet et sted. Når de tre parader møder, så vil det her sted være pakket med mennesker. Altså, jeg vil gætte på, at der er noget fanget her. Okay, vi finder ud af det. Så vil jeg gætte på, at der er noget vand hernede i den her. Eller en flydende form nede i springvandet. Politibetjent. Hey, du har en rød hoodie på, og du er med en Pikachu. Så du må være den detektiv, jeg hører så meget om. Du kan spørge mig om alt. Vi har fået ord om det. Alle i politistyrken leder i pladsæde. Vi har ikke fundet noget endnu, men vi gør vores bedste. Om hende her. Jeg kan ikke vente. Jeg glæder mig så meget til at give Pokémon'er nogle belønninger eller nogle madbelønninger. Og det er en belønning til en Pokémon. Når paraden er slut, så har vi en vogn fyldt med mad, som kommer ud. Og så kan du give dem alle til Pokémon'er. Og så kan du vælge, så kan du komme helt tæt på dem. Det er farligt. Det er kapsel-Pokémon. Det er der, hvor vi får kapselmaden. Eller kapsel er. Så vand, gas og så i hvert fald kapsel. Er der andre steder, vi kan komme hen? Nu har vi jo snakket med alle sammen. Kan vi komme herop? Hvad har vi herop? Er der noget spændende her? Overhovedet ikke, tror jeg. Slut! Det var slet ikke det, der var heroppe. Der var ikke noget spændende overhovedet. Nej, hvor herligt, gutter mand. Kan vi kigge på case? Nå, den har vi jo lavet. Okay. Kan vi få den her ind? There are three locations where R is hidden in the square. Let's look for him. Han siger ikke noget nu. Men jeg så, der var noget kort, så vi kan gå den her vej ned. Der er sådan en gut herover, der siger noget. Der er sådan en kameramand. Hey, hvad så? Jeg skal filme paraden. Jeg burde være i stand til at få skud fra begge sider. Jeg burde både, når de kommer op trapperne, og når de går igennem centret af byen her. Hey, god aften. Tak fordi du kom forbi.
er en del af den komité, som er ansvarlig for at organisere karnevalen. Det er godt at se, at der er en parade, og det vil være et rimelig livligt event. GNN har tænkt sig at lave en highlight af showet, når alt kommer til alt. Det ser ud som, folk har gjort rigtig meget med balloner i år. Ja. Masser af balloner. Rigtig god idé. Gas over det hele. Hvad så? Hvad der galt? Der er mere at nyde den her gang end bare paraden. Tjek alle de forskellige butikker. Det ser ud som, det her sted vil være rimelig mange mennesker senere. Ja, hvis du gerne vil tjekke butikkerne ud, så er det nu, før der kommer alt for mange mennesker. Der er en masse af dem lige fremme. Der er en ende med der. Kan vi lige trykke hurtigt igennem det her? Jeg synes ikke, at de siger noget sådan vigtigt. Hvem er ham der? Hvad så? Jeg kom for at se paraden, men jeg har set, at der er en masse politi her. Jeg gætter på, at det er bare for at være sikre. Men det ser ud som, de kigger efter noget. Har der været et eller andet problem? Og han er ved at regne det ud, ham der. Der er også en politibetjent der. Siger han noget spændende? Vi kigger efter noget, alt det, der er mistænkeligt. Okay, der er virkelig mange mennesker, vi snakker med lige pludselig. Hvad foregår der? Jeg ser virkelig frem til tingene, og der er en masse dekorationer i år med balloner. Altså, nu må det gerne lige gå op for herr Pikachu, at det selvfølgelig er balloner, hvor der er gas i. Okay, det er et hemmeligt sted nærmest, hvis man går den her vej, hvor der er et sted, hvor man kan se over det hele. Gætter på, der er noget, vi skal kigge herinde. Eller hvad? What? Hvad i alverden? Hvordan kan jeg hjælpe dig? Nå, okay, hvad sagde hun der? Jeg kigger frem til paraden. Det er utroligt fedt at være nede i bunden. Der er tre parader, som mødes der, og så bliver der en masse Pokémon og mennesker. Okay, så det var bare et hint om, at alle sammen samles. Hvad så? Jeg er ved at sætte op skuddet, og Executor vil snart være her. Okay, alle vil se den der Executor. Hvad sker der for det? Volbeat. Dedicated follower. Volbeat. Og så du flyver rundt og følger efter Illuminis. Og du siger, du kommer først, og du er den mest motiverede Volbeat, og det er godt at høre. Hele byen ser frem til paraden. Okay, det er også en Volbeat. Og det er en Illumis. Hvad er forskellen på de to? Er det nye? Illumi? Nå, så du skal guide Volbeat. Og du kan ikke komme ned til prøveområdet, fordi at de andre medlemmer ikke er kommet forbi nu. Så det eneste, der kom til tiden, var dig og så Volbeat. Nå, jeg er sikker på, at de andre vil komme frem snart. Hvad sker der for her vindue her? Hey, sikke en dejlig aften. Du bliver nødt til at være vågen under festivalen. Måske skulle jeg proppe et godt hårbånd på. Hvorfor skal han have hårbånd på? Hvad laver man? Ja. Paraden er nice. Du skal også se på madområderne. Der er mega meget mad, du kan få at spise. Gætter på, at vi får et note om det der. Velkommen. Alt, hvad jeg har, er mega lækker. GNN er her for at dække paraden, hva'? Jeg vil håbe, at de kommer forbi og laver en historie om min butik også. Og det er mad, vi giver til Pokémonerne i slutningen af paraden. Ja, alle sammen de arbejder her ved madstillen. Madstedet. Og de hjælper med at lave maden, men mit mad er den bedste. Ja. Jeg synes, der er mange noter, som jeg tænker, at jeg vil lave. Men nej, der var også tomt der. Oh, hey. Hej Tim. Mike er en af GNN's medarbejdere. Lad os lige ikke snakke om R til at starte med, bare for at være sikker. Ja, i dag skal vi bare hygge os selv. Tak for at hjælpe os med videoen, siger vi til Michael. Åh, det skal du ikke tænke på. Du er ikke blevet blandet ind i noget farligt igen. Er du det? Jeg gætter på, at du er i sikkerhed, så længe Pikachu er sammen med dig. Han kan bare zappe fjender med elektricitet. Ikke også, Pikachu? Ja, helt sikkert. Kom så, du skal ikke være så sur. Medmindre du er her for du er her for at filme, ikke også, Michael? Held og lykke. Ja, tak. Jeg skal gøre mit bedste.
Og med alle de her dejlige dufte, der er fra madstederne, så bliver jeg rimelig sulten endnu. Du har ret. Der er rigtig meget god mad her, og der er god duft derfra. Ja. Men der kommer til at være rigtig mange mennesker, og vi kan ikke lade dem... dele... Hvad hedder det? Dele æren ud her. Ær ud her. Ja. Okay, der er ikke så meget der. Hvad med ham der? Lad os lige gå forbi noget der. Vent lidt. Okay, han havde noget, alligevel noget vigtigt, ham her. Okay, alle sammen, som har de her fødesteder, eller madsteder, de hjælper med at lave mad, eller lave godbidder til Pokémonerne. Og det er medlemmer af en organisationskomité, og de kommer og samler dem alle lidt før kl. 8. Aha, så der er et spor der. Okay, lad mig lige læse det der igen. Undskyld, men det er simpelthen, de snakker så meget. Og du mener, de godbidder, vi giver til Pokémonerne? Ja, vi bruger dem. Vi laver dem og propper hele vores hjerte i at lave dem. Og gutten i den næste vogn der er færdig med hans mad. Han er ikke særlig venlig dog. Han har arbejdet rigtig hurtigt. Sikke en mærkelig gut. Hvordan det? Altså, den bedste tidspunkt for at lave for at sælge ting, det er, når paraden starter med at køre. Der får vi en masse besøgende. Men tingen er, at han bare lige er gået. Han havde en stor gul hat på, så blev han ved med at kigge over hans skulder. Og du er ikke kommet for at købe noget, når paraden er byens stolthed. Så du kan bare spørge mig, stole på mig. Hvis der er noget, du kan også få noget af min is. Så er en gut med noget gul tøj på, som vi skal finde. Med en gul hat på. Nu trykker jeg lige hurtigt igennem det her. Nej, så er der igen et eller andet, der faktisk var vigtigt. Jeg er ret sikker på, at paraden vil blive fin, men jeg er lidt sur over, at der er folk her i byen. Min datter spurgte, om hun kunne få en af ballonerne, men en af dem, der arbejdede med ballonerne, sagde, at det ville være på en meget, meget ond måde at sige nej, som om hun prøvede at true os. Det ødelagde i hvert fald vores humør, så jeg tror ikke, vi ville være i stand til at glemme den gut med den gule hat på noget tidspunkt. Stadig, jeg har ikke lyst til at dvæle ved det, så vi tog ned for at få noget mad. Der er ikke noget, der smager bedre, end lige at få en god snack, så du bliver i godt humør. Okay, det er seriøst. Der er en eller anden gut med... En dum gut. Nej. Hvorfor gjorde jeg det igen? Lad os lige spørge igen. Der var en mand med en gul hat, som proppede balloner op. 4 på en gang. Og han... Der var den her rigtig søde, pinke ballon, så jeg spurgte ham, om vi kunne bruge den, eller få den, men han sagde nej. Så jeg gætter på, at ballonerne ikke er til alle. Okay. Gut med en pink ballon. Jeg tror, vi finder ham i næste afsnit. Jeg skal også lige have lukket mit vindue, fordi det larmer. Tusind tak, fordi I har set med. Det her, det er Detective Pikachu. Hvis I kan ramme den her like-knap, og vi kan ramme de 200 likes, så bliver jeg super glad. Så husk at stille mig nogle spørgsmål. Vi ses.